Kronprinsesse Mary afslørede torsdag et nyt stort portræt af sig selv på Frederiksborg Slot. Det er kunstneren Gugger Peters, som er af dansk oprindelse og bosat i USA, der står bag det nye portræt af kronprinsessen. Gugger Peters var selv til stede ved afsløringen, og det var et af hendes andre kendte portrætter også, nemlig hendes portræt af den amerikanske præsident Barack Obama, som sommeren over også bliver udstillet på det Nationalhistoriske Museum. Portrættet er sammensat af små stykker avispapir, som er hentet fra aviser i både Australien, Danmark og USA, og vil fremover være en permanent del af det Nationalhistoriske Museums samling på Frederiksborg Slot.